Halløj, og velkommen til. I dag er der simpelthen en ny update, og er det en kæmpe update? Nej, det er det ikke. Der er kommet et nyt våben, som er sådan en, der så igen forsvinder om en uge, ligesom Deagle gjorde og Flintnokken. Der gør det Rapid SMG'en, og den er altså rigtig strong, specielt hvis man har flere med den, der spammer. Problemet er bare, at vi havde ret svært ved at finde den faktisk. Det skulle man ikke tro, men det havde vi. Så det var lidt nederen, men når vi fandt den, så gik det godt. Godt endda. Ja, det gik okay. Vi spiller sammen med Saki, hvis I ikke var klar over det. Og ja, lad os bare komme i gang. Så har jeg, jeg har lige et spørgsmål. Det er fordi nu her den anden dag, der streamede Pixelmon. Første gang jeg nogensinde streamede, jeg ville lige prøve det. Og det var faktisk meget hyggeligt, og det virkede til, at der var en del, der også synes om det. Selvom der var lidt tekniske problemer i starten. Det er hvad det er, når det er, men det er første gang man prøver det. Vil I gerne have, at jeg streamer lidt en gang imellem i fremtiden? Det bliver ikke Fortnite, det tror jeg ikke det gør. Jeg tror mere, det bliver sådan nogle spil som Pixelmon, eller GTA, eller Rocket League, I don't know, et eller andet den stil. Så jeg vidste, at I gerne vil have det. Det er ikke noget fast, men sådan en gang imellem, så skriv lige ned i kommentarerne. Så jeg vil gerne lige høre jeres input. I kan også se den tidligere stream, også bøvlet, besværet i starten. Den ligger på min kanal, sådan oplagt som en video. Så det kan I også gå ind og se, hvis det er. Ja, lad os bare komme i gang. Jeg har fået noget her, hvad har jeg fået? Jeg har fået noget styles. Det vil vi gerne. Det er en, der hedder Haze. Og finder penis af dem to der. Det bliver den her, den er ikke så... Så bruger I sådan nogle... Nej, så er der sådan noget guld noget her, og det er fancy. Dem, nej, dem vil jeg faktisk ikke på. Og et pickaxe noget, ej. Det, ej, ja. Det prøver vi da lige her. Lame. Ej, ja, ja. Og så få en gave, fordi, åh nej. Og jeg har fået, men jeg er allerede medlem af Fortnite, for den har jeg fået en gang, jeg får alt muligt. Holy shit. Åh, det fik jeg ikke fået V-boksen endnu. Aha. Ej, jeg får alt muligt her. Og så, ej, noget skins. Ej, hvad fanden er det her? Og det er sådan, der kommer en kat, den tager jeg på. Yes. Hvorfor har jeg shadows på? Det er nok, jeg har nok taget et thumbnail eller andet. Jeg ved ikke, om du har læst, hvad det er den her gang. Jeg så lige, det var oppe i tomme skærmen der, den Rapidfire. Ja, yeah, det er det. Der har vi det jo fint, men den er der endnu. Ja, yeah, det er det. Så sælger vi mit våben. Kom igen, min ven. Ja. Altså, Deagle, den var ikke sådan en stor fan. Den var sjov nok, men Flinten, den savner jeg altså. Den burde være der hele tiden. Jamen, den kommer, hvis den ikke er der, så er det right. Det er den nok ikke. Jeg ved ikke, at det skulle være i næste uge, så. Det skulle være... Altså, jeg håber lidt på Heavy-sniperen. Også sådan en trælspilmod, men hvis man bare lige havde den i en uge, så tror jeg, så går meget grineren. Det bliver det ikke. Det bliver noget med Explodes. Eller Hunting Rifle. Hunting Rifle. Det er dit bud? Ja, det er mit bud. Mit bud er Quad Launcher. Tror du det, når der er en anden Quad Launcher, som... Prøv at, jeg har kørt 10 sæsoner af det spil, hvor der bare ikke kunne være nok Explodes. Den er de ikke gået væk fra. Det kan jeg mærke. Det kan godt være. Gunn Mustard, han har lige været inde og pille ved koden. Tænk, hvis de ville lave den, at de lige tager pumpen tilbage en uge, så bare forsvinder igen, så... Folk ville gå mok. Ej, det ville faktisk kunne noget. Ja, det kunne, tror jeg lidt, det kunne være lidt sjovt, men også lidt irriterende. Der kommer shotgun. Ja, han har fået en shotgun. Jamen, han har fået en SMG. Men det var ikke den rigtige SMG. Kom, Ings. Ja, han har... Åh, ham der. Det er en mindst stor drikkeskjold, den har ikke noget løb. Ja, jo, det har han fået. Jeg er ingen idé om, hvordan han har fået den der. Han må da bare lagt derinde. Hvem mig og hans ven. Kommer. Perfekt. 1 HP. Jeg kan ramme. Så det er 0 SMG'er jo. Altså, kæmpe mangel. Jeg var ikke regnet med, at de ville være lidt overalt. Fordi er de ikke både i... grøn, blå og lilla, eller sådan noget. Altså det ude ved wallbilledet, der var den i guld. Og det er den også, det er rigtigt. Men den er jo i mange rarities. Det er jo den med Deagle, som kun var i de to der. Jeg prøver også lige at google med de der NPC'er nu, vi har os ind i zonen. Believe! Okay, biler de er for strong, altså what? Ja, yeah, kæmpe nice. Det er den ikke mere voldsom ud, end den plejer, den der... inde i midten der. 0 point. Den... Jo, der er sådan nogle fangerarme på. Ja, det plejer det da ikke at være. Kan man stadig komme op i den? Ja, yeah, jeg mener det. Jeg kan ikke huske meget, at det healer, men det giver vist lidt HP. Det kan det. Ramt igen. Åh, han skyder mig ikke. Jeg har masser af liv, faktisk. Den er god til at skyde folk ind igennem bygninger, men den er ikke nogen respekt for. Ja, den skyder hurtigt. Raggede en. Nok. Ja, over. Jamen, jeg har altså ikke engang masser af liv, så jeg skal lige have det der, det før. Nice. Fik sådan en flopper, havde han ikke? Jo, okay, nice. Der er ingen respekt for hans væg. Han plejer op. Åh, laseret på dig. Han er low. Der var sådan en RPG dernede fra. Det var så et andet hold. Åh, det er min måde på. Jeg rammer ikke, tak. Jeg rammer virkelig ikke. Ej, det er uheldigt. Jo, jeg skal bruge den der shot. Okay, egentlig var ham den anden herovre. Åh. 2 mod 1. Åh, det er zonen, det der. Der kigger jeg væk i et halvt sekund, og det kunne jeg nok ikke have gjort. Nej, det snakker jeg virkelig om. Der var det, at der var ikke lige så meget... Jeg tænkte faktisk, jeg havde 30 HP, men jeg havde kun 20, og så kunne jeg jo lige lidt for langt. Ja, så bygger du sådan en væg, og det er sgu lige kryptonit. Nej, det er det. Det var... Ja, det er sådan en rookie mistake. Jamen, det er også first game, så vi skal lige... Nej, nå, det er glemt. Vi hurtigt videre. Ja, det er det. Det er sådan noget, der sker. Er streaming eller godt? Jo, altså der var lidt bøvl i starten. Det er det der med, at om man optager på flere spor, så jeg regner med, at det skulle køre. Jeg vidste ikke, det skulle køre over et spor. Åh. Ja, jeg er lidt... Jeg kunne bare bruge den der stream mix eller hvad noget. Ja, broad mix, broadcast eller andet, jeg kan huske noget. Ja. Så sad jeg med Zoom. Han har jo ikke sådan noget her. Så han vidste jo ikke lige, hvad der foregik. Så fik jeg fat i værsinger. Lige sådan det. Jo, det er meget hyggeligt. Ikke noget, der kommer til at gøre så meget, men... Jeg tænkte... Jeg vil bare lige have lidt ind på det her Pixelmon og sådan med i noget, på noget video-ting. Men jeg gider med, altså vi sidder der ind så længe, jeg gider ikke klippe så meget sammen. Nå. Så nemt bare lige streame bare en gang imellem. Er der fået job, der er blod? Destroyed. Den anden kommer der også, og jeg har ikke noget håb endnu. Please. What? Så kan han kravle ind under der? Der var en maniac. Han har set mig. Ja, det troede han ikke kunne se mig. Third parties. Jeg havde et HP fra den anden fight. Og en mere. Han laser. Og editor. Men choker. Du skal poppe det medkit der. Ja, jeg skulle lige finde et sted, hvor jeg lige kunne sidde i en boks. Ja, jeg kan lige flere match. Så du var om landet henne? Længere henne. Den anden, han er hernede under. Og han ramte 137 mere. De pusher stadigvæk. Hvad laver han? Han er maniaker med. Den fænger mig i ryggen. Han knocker med. Der er ingen match. Den må være... Jeg prøver de big. Jeg synes. Jeg er også bag. Kom. Ja, og hun har med. Der er lige sådan en. Der er ikke nogen der. Ja, nice. Der er væggen. Yep. En større. Væg om en godt. Rack. Nice. Væg to snipede, mens vi står og handler. Så gør det. Men hvis vi var smarte, så tog vi den der først. Nej, de er helt nedsat. Stop it! Kan man godt blive one-shot med en sniper nu? Ja, det kan det godt. Ikke hvis man ikke rammer. Nej, så er det lidt svært. Hvis der er 3 i vejen, så kan det godt være lidt svært. Ja, dumme 3. Kom ud! Det er væk. Laser! Laser! Absolut, det er laserstrålen! Han er kæmpe laser! Okay. Altså... Den kan gøre okay ondt, den her da. Ej, den kan sige. Den kan godt skralde, og den skralder hurtigt. Det gør den i hvert fald. Nogen op øst heroppe. Nok har ham op i det venstre tårn. Køber. Send os! Kan lade ham få at skyde sig mig. Bitch. Jeg har egentlig ikke så mange match tilbage nu, tænker jeg. Yep, den holder du ikke den væk der. Nope. Ej, den er strunk. Den dobbelt spray ind. Ja. Det er bare lige meget, hvad pengene har. Vi kommer ind alligevel. True. Jo, de bygger overhovedet ikke. De har godt set, at vi rammer ikke noget. Det er ingen respekt. Nu var rundt med Mandalorian. Gider ikke engang skyde igen eller noget. Jo, 7-7. Ja, 14 hvid. Og 7 hvid igen. Oh my god. Fuck, den sluger sig. 7 hvid igen. 7 hvid. Han har skjold om den anden. 7 hvid igen. 7 hvid igen. Om den forreste. Hæft, det er max damage, det her. Det er det i hvert fald. Det er ikke fordi, vi vil få mere ud af bare begynde at bruge skar, men eller hvad? Jeg har ikke en skar. Nå, det har jeg. Det tal for dig selv. Jeg har en skar, men det gider jeg ikke lige bruge. 7 blå. 7 blå på ham, den forreste. Han er ramt ned igen. Free ham. Du ved. Han er nok. Let's go. Hans Spartan. Jeg første ham bare lige for good measure. Jamen, der er helt vejen ned af den. 7 blå. Ah. Okay, bare hoppe. Vi hopper ned i hovedet på ham. Er du klar? Jeg er på vej. Yeee. Send os. Yep. Ej, en laser. Okay. Altså, jeg husker da dengang, da han var i spil. Jeg brugte den der aldrig. Nej, men det var jo vores vej. Jeg tror, at grunden til, at den er virkelig strong nu, det er fordi, der ikke er en pump, hvor man bare lige bliver one-shotter, hvis man går for tæt på. Ja, det tror jeg, man skal være ret i. Fordi, au, den går ondt. Så reboot her. Ved du hvad? Ja, jeg ikke gør det. Jeg tror sgu, der er nogen reboot. Oh. Jeg ved ikke, at han ikke er død. Men noget siger mig, at de måske jagter mig om lidt. Ja. Det var nok hans mate, ham den anden. Ikke noget. Man ikke næsten det alle herovre fra den her side. Jeg tror, der er faktisk doghouse, men... Ja, der er en, hvis nu sidder. Ja. Altså ikke lige så mange match. Jeg har faktisk ingen match mere, så vi er nødt til lige at håbe på, at det er nok det her. Der er mange ting. Jeg kan skud. Væk på hvide. Nice. Et meget low. Nice. Så er ikke flere shotgunskud. Det var akavet. Break nok en. Nice. Nej, ham den. Ja, man kom bagfra. Jeg har slet ikke noget våben. Nice. Jeg kommer lige tæt på mere. Tak. Ja. Den for mig. Han nok. Ja, jeg fandt den her lever i. Jeg vil hellere have taggen, når det er, men... Han er cracked. Han er hvid den ene. Han er ramt hvid igen. Jeg sprayer den også for os. Oh, what? What? Okay. Nice. Det var ham, der var low. Ham der, han havde en lille AK, og den... Somehow... Hans bloom med en AK virkede. Jeg ved ikke hvordan, for det har han aldrig nogensinde gjort med mig. Ellers går det meget godt. Ellers er det sgu en dejlig dag, solen skinner, og himlen er blå og alt det der. Ja. Fuglene synger. Men hold kæft, den AK. Det må man da sige. Det er smadret noget lidt. Den er ret meget grøn. Nej, det er ikke. Der ham hernede. Rammer ham. Inden lige nu sniper ham. Den ene kommer herop. Cracked. Og den ene. Den anden er virkelig low. Nice. 198, og det var ikke engang fuldt charged. Ved du nu hvad? Det gør vi da lige. Men i hvert fald lige lille, så har jeg det ekstra skud. Ja, det er så dejligt under lille. Ja, en bil, det tænker jeg, det er bedre. Men forspring. Wait, hallo. Så gør det, så hent mig. Altså, der er bare en eller anden bak, der driller dig lige om lidt, og så er du fucked. Eller en sten. Kommer igen. Nå, så nu vil du gerne med. Kan jeg få det lift? Okay, så. Men de er ikke gode til det, men når der er sådan et våben, der bare er der i kort tid. For jeg kan huske, der var sådan en juleperiode, hvor der var sådan et nyt våben hver dag. Hvor der var på det tidspunkt var en scoped AR thermal ting. Og man bare fik den i hver anden kiste. Hvilket, det er jo for meget. Men det her, det er så for lidt. Ja, balancen, den har de sgu aldrig lige lært at gå. Nej, det har de ikke. Er vi ikke heldige? Nej, vi skal sådan ret langt. Så bliver du heldig. Ja. Altså minus gange minus, det plejer jo at give plus. Vi finder 4 på vejen. Ja, det kan være det der. Det må det være. Der er en SMG. Let's go. Og jeg får det var der på 10. Fuck. Der er en lamer. Og der er en SMG. Du har lige snakket om, at minus gange minus, det giver plus, sang. Der er så meget lock. Cracket alien. Ja. Getting in. Getting in. Han cracked. Ja, det gjorde da slemt det der. En shotgun, ja. Okay, 30 name. Lock name. Nice. Cracket. I havde også godt loot den her. I har bare fuld guldloot over ham den ene her. Hvordan? Hvid. Han går frem med. Han er harpunet. Ind i huset. Hvid. Der var også godt vindue. Han er nok den ene. Yep. Nice. Det skulle ud fra. Ja. Han er under. Understøttet op sådan noget. Yep. Han... Så er skjold. Men han skal pænt meget ind. Wait, du løber den forkerte vej. Hvad fanden laver han? Åh, der er også en inde bag dig. Han har ham 175. Sådan. Det er de andre, tror jeg. Jeg har fuldt tilbage det. Okay. Bare lige på en mini. Den her. Åh, jeg har ikke glemt Mats. Jeg har glemt Mats. Han er på mig. Ja, det er rart, at det kunne bygge et loft. Åh, det er en rigtig mand. Du skal læse om. Åh. Han løber pænt meget i stormen lige nu. Det gør han. Det kommer til at gå ondt, det der, mate. What are you doing, mate? Det var ikke gennemtænkt, det der. Ja, vi der er så meget action med den her, du. Ej, det, nej, det var der altså ikke. De der 4 eller 6 ekstra skud, når den er lille og guld. Det er altså, det gør som fordel. Eller forskel. Ah, så skader den mere, den reloader hurtigt, den tror den skyder hurtigt, og den er bare... Ja. Gold og bust, du. Ja, det må man sige.